Diplomingeniør er en studerende, der har gennemgået en 3,5-årig uddannelse, hvor vi har lagt vægt på det praksisorienterede og det anvendelsesorienterede. Studiet indeholder et semesters ingeniørpraktik, så den studerende er ude i en virksomhed og kommer så tilbage på DTU. I starten af uddannelsen der er det hele meget bredt. Der er mange forskellige typer kurser. Vi prøver at skabe et nært studiemiljø, især i starten af studiet. Og det gør vi ved at sørge for, at de forskellige diplomstudier har hver deres hjemmebase. Det vil sige en bygning, hvor i de har deres grupperum, og hvor i de får en del af deres undervisning. Det er klasseundervisning meget af det langt hen ad vejen, i forhold til, at det er forelæsninger. Klasseundervisning, det er lidt mere sparring med lærerne, ikke? Altså ens første semester, der er der en, der tager en i hånden og vejleder en og siger, så skal I gøre sådan, I skal møde der, I skal huske, og det er en god idé at. Og hvis man har det mindste spørgsmål eller nogle problemer, så hiver man fat i sin vejleder. Og hvis de ikke selv kan svare, så finder de en, der kan det. Og så hen mod slutningen af ens uddannelsesforløb og hen imod praktikken, så får man så mulighed for at specialisere selv og vælge nogle valgfrie kurser. Så der falder det jo naturligt, at man vælger noget inden for det, man godt selv kan lide. Og det, man gerne vil specialisere sig hen imod, og også det, du gerne vil i praktik med. Man bliver jo problemløser, og det kan man jo bruge alle steder, i hverdagen og erhvervslivet. Det at se ingeniørarbejde i praksis, mens man stadigvæk kommer tilbage til DTU og læser fag, det giver en anden modenhed i slutningen af studiet. Jeg valgte diplomingeniør, fordi at man har praktik med i det. Det er virkelig en af de gode ting ved at vælge diplomretningen. Jeg har været så glad for min praktik. Det er en helt anden verden, når man kommer ud og ligesom prøve, hvad det virkelige liv er uden for det her universitet. Altså jeg synes jo, at det er en ret vigtig del af deres uddannelse at komme ud og se, hvordan det foregår på byggepladsen. Og se, hvad det er for nogle ting, de lærer til daglig, som de kan bruge videre frem, hvad de skal lægge vægt på i deres studie. Du får nogle kontakter i erhvervslivet, som gør, at du senere har nemmere ved at få et arbejde, ikke? Du kan formentlig hive på de kontakter så bagefter, hvis du har gjort et godt stykke arbejde i hvert fald, ikke? Det er selvfølgelig en fordel. Altså, vi får løn under praktikken, og det gør også, det viser, at arbejdspladsen kan bruge en til noget. Du er 20 uger, jamen allerede efter et par uger kan man jo stort set arbejde på visse områder på lige fod med de andre byggeledere. Man kan vælge praktikophold i enhver virksomhed, og det vil sige, at man kan også bruge sin ingeniørpraktik til at få et udlandsophold, og det er faktisk noget, vi tilskynder de studerende til. Og DTU har nogle samarbejdsaftaler med en række praktikpladser i virksomheder i udlandet. Jeg tog den lidt utraditionelle løsning at være i praktik i et firma i USA, i Atlanta i USA, fordi jeg havde det sådan lidt, Danmark var for nemt, det var for kedeligt. Så når nu man har chancen for at få et andet land, jamen hvorfor så ikke tage det? Der er ingen tvivl om, at en diplomingeniør fra DTU, det er en meget velkvalificeret ingeniør. Så vi har et højt fagligt niveau. Ja, det er et fagligt udfordrende studie, det synes jeg. Men det er jo spændende, så bliver man klogere, så det er sådan, det skal være. Jeg kan godt lide at gå herude. Jeg synes, det er et spændende miljø at være i. Lyngby, det er en dejlig by. Der er så mange tilbud.